Her ser vi Astrid Marie. Fik du også det med at være i skræk? Ja, nu vil hun sige et par ord Nej, jeg vil dig. til farmor. Nej, jeg vil dig. Kig. Jeg er fisk. For jeg er glad, for jeg skulle sige. Kære farmor. Kære farmor, det her er en video fra Astrid Marie og far, for at du kan se, hvordan vi har det, og hvordan vi har det i huset lige for tiden. Hvorfor Hvorfor hvad? sender vi den? Fordi det er anledning af din fødselsdag år 2007. Jeg opfører mig bare helt normalt. Astrid Marie spiller meget på computer. Hun har et spil, der hedder The Sims, hvor man kan lave personer og bygge huse til dem, og de kan købe ting og have arbejde og blive venner og fjender. Astrid Marie har mange sjove navne til sin familie. Lige nu spiller jeg med familien. Hej hej. Familien Hej Hej, og vi har en familie Nonner. Og hvad mere? Nej, fordi der er ikke familien Nonner mere, fordi de flyttede sammen og blev gift. Ja vel. Så der er ikke noget, der hedder familien Nonner. Og hvad flere navne har vi for tiden? Gode Molesen. Godmodisen. Ja, men det er ikke mig, der er letten. Og så har vi Varmblod. Familien Varmblod. Ja. Ja vel. Er de? Nej. Og hvad byer har vi? Nødelig-gruppe. Særby Særby. og Veronaville. Veronaville. Bullerup og Bullerby og Odense og København. Nå, ja, Mange af dem har jeg selv lavet. det lyder jo meget almindeligt. Hvor den her Særby, det må være en særby. Det næste vi vil vise, det er vores nye køkken. Det forstår man bedst, hvis man husker, hvordan det så ud før. Nu er der nye køkkenskabe fra IKEA.